Hvis jeg så står her, så er det mindst det fokus på en af dem. Ham deroppe. Okay, jeg vidste så ikke, de kunne have den der vej. Men okay. I'll manage. Ah, crap. Muterede svin. Er der en til? Christ, jeg kan godt bruge en flash lige nu. Okay, væk, fordi han hacks. Han laver hacks om der. Nu er han heldigvis ikke danser. Og nej, jeg gider ikke blive fanget i en reload, så vi tager en i en runde til dog. Sådan, sure. Smukt. Se, det var da ikke så svært. Bare du kunne lære at gøre det noget oftere. Den undviger lige den her. Okay, nu sprinter han. Nu er det fandme ikke for sjovt. Prøv lige at få et par. Få et shot til den her. Du er da godt nok en pæn bot, hva? Det må jeg sgu give dig. Oh, det var virkelig fyldt med risiko, det der, men håber det er jo det værd. Stop! Du pisser mig virkelig af, du her. Kan du ikke bare dø, som alle andre i det her spil? Sådan! Fuck! Se, der er sgu ingenting til! Green keycard, ja tak. Så lever jeg aldrig. Og det er der ikke. Og vent, jeg kan få den der... Nej, I don't care. I don't give a crap. Håber hun kan klare sig... Ah, fuck, hun har en iskud. Wow. Det gjorde ikke ondt på mig, det der. Nej. Hvorfor skulle det der også det, ja? Og desværre, jeg bliver nødt til at discard den her assassin. Så gemme noget til hende. Kan jeg klare dig selv, Lars Shevagøder? I hope so. Hvad fanden? Ja, det er da slet ikke cheap, det der. Det kan jeg da godt se. Det er helt fair and square. Ah, crap. Godt hvad I skulle nok dem først. Mest kunne bruge den. Jeg tror lige, jeg klapper op. Ah, fanden, så var der en flue, der slår til mit popfilter. Flot. Okay. Hun er ikke helt dræbt endnu. Men det bliver hun sgu nok ikke ved med at være. Sådan. Nu må jeg hellere fucking skynde mig ned til en hall ass. God damn it. Ej, nu flytter han sig. Crap! Nå, hun er bailet. Ah, godt, chef. Det var faktisk klogt. Faktisk for en gang skyld fornuftig. Det må jeg give dig. At være en kujon på det tidspunkt var det bedste, du længe har gjort. Okay, hvis jeg skal spare lidt, tror jeg tager den. Look at that cool animation. Ah, nej, jeg nu. Du kan ikke undvære mig. Hold det der. Lige håber på, at de vil line op så fint. Damn, nu må de reload speed der. Kan vi da også lige få lidt her. Skal det ikke komme ind over det der? Man skal det fem af. Slit. Nu burde det køre igen. Nu burde alt gå helt fint. Fordi resten af spillet, det er bare piece of cake nu. Nej, ikke sandt. Skal man have fundet noget loot, jeg var. Det er det, vi elsker. Det er det, vi har brug for.
Kom nu, slå ham. Fuck sakes. Jeg vil gerne se den combo der igen. Ja. Og der er et bar. Hvem er om den anden fede der? Jeg kunne ikke sige reload, når du er i sikkerhed derovre. Skal jeg kvinde. Ellers lovede mig selv, at jeg ville skynde mig så hurtigt som muligt, fordi det er meget, meget fyldt. Men det ser ikke rigtig ud til, at det virker. Den strategy. Nå, det fatter hun det i det mindste her. Tak. Smukt. Hvis jeg hopper derned, hvordan skal jeg så komme op igen? No, det finder jeg sgu ud af senere. Crap hunde! Det var cheap shot igen. Mindst den ikke roterede endnu. Kun et skud, really. Min shotgun er virkelig powerful nu, hvor jeg tænker over. It has served me well. You can say that. Crap. En muteret. To muteret. Lige hvad jeg mangler. Kom nu herfor. Helgulansen. Nej. Hvad laver du? En enkelt en der. Igen, problemet med at have så mange forskellige commands på én knap. Har du spillet PC-versionen? Nej. Det ved jeg ikke. Det giver jeg bare æ. Men ja, hvis jeg nu... Nej, jeg er stadig fucking pis. Okay, så lad os se, hvad der er derinde. Bare lige for at være sikker, vi ikke gør... Det var noget sweet, sweet loot. Are you kidding me? Var det virkelig, hvad der ventede mig bag dør nummer 1? Fuck dig. Den døde da i det mindste uhurtigt. Quick and painless. Ja! Ja, tak. Det var faktisk det værd. Wow. Den hund var faktisk den rifle shot værd. Det var det værd faktisk. Jeg havde bare det der med, når jeg ved, at jeg fabler med den mærkelig, så bliver det mærkeligt til mig selv. Flot, vi har forstået det den første gang. Hvor fanden er du henne? Nå, kom her. You grab it. Okay. Nej, vent. Hvis jeg nu bare gør sådan her, så kan hun jo egentlig hjælpe mig. Kan hun af? Fuck, I hope so. Come on. I owe you one. Lidt, og så skal jeg bare have det her loot, som jeg snakker om i så freaking lang tid nu. Se, jeg har allerede brugt lidt over 20 minutter på det her level, og jeg tror engang, jeg er færdig. Wow, var det virkelig det? Fedt, det var bare det værd. Det var bare det hele værd, ja. Wow, really? Skal jeg lave? Fedt. Hjælp mig, Sheva. Jeg kan ikke klare det her uden dig. Jeg skulle lige så sige, please, God, don't say, she's stuck.
Se, jeg tror, de har malet den her, det område grøn, fordi så kan de huske. Hvor fanden? Ej, det mener du soft hack, Mike. Fordi så ved vi, så kan vi huske, at en skal reagere sådan hver eneste gang. Christ, det var dumt, det der. Så ja, jeg kan så konkludere, at det der loot, jeg i hvert fald fik der, var ikke det værd. Overhovedet ikke. Det var dumt, det var spild af tid. Åh, det pisser mig. Så lige for der er det bedre, faktisk. Thanks, partner. Det du. Giv mig det. Ja, tak. The shotgun rain must continue on. Ja, jeg kan gå om den her. Ellers skal jeg bare vente på dig. Fordi jeg er sådan en gentleman. Det ved vi jo alle. Det undskylder jeg meget. You grab it. Okay. Dumme impulsive ting. Take it. Okay. Take it. Okay. Ja, bare tag det hele. Just take it all. Hvad må der gemme sig på det her fredelige skib? Det kan da ikke være næste Titanic, kan det? Det tvivler jeg på. Det ser da så hyggeligt og fredsfyldt ud. Oh, wait a second. That won't be a problem. Once he knows we're here, he'll find us. And how do you know that? Let's just say we have a history together, and he's not the type to let grudges go. Åh, jeg tror han er over det. Jeg tror han er lidt mere professionel. It goes a bit beyond just pissing him off. So, are you going to tell me what happened? Maybe. But not until after we put an end to all this. Deal? Okay. You grab it. But I'm holding you to that. Shut up. Roger. Give me your shotgun. Take this. I need ammo. Take this. Awesome, awesome. Så prøver vi bare med den her. Tid er ikke lige så god, fordi den ikke er upgraded og sådan noget.